Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Egger Stunkanal. Her er vi sporvognens linje 9 til Angered. 344. Sporvognens linje 9. 344. Her har vi sporvognens linje 13. 763 og 729. Sporvognens linje 13, 729. Mit navn er Daniel Egger Stunkanal. Hvis du smider den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video her fra Göteborgs Centralstation år 2000.